Jeg knirker frygteligt. Lad os se at komme ud. Kom nu, bangebusk. Man siger, at her i huset, der bor en vampyr. Undskyld mig, men du sagde vampyr? Hører du disse lyde? Hej, jeg er hjemme. Før troede vi, at du var vampyr. Hvilken lettelse. Hvis man bliver bidt, det er ude med en. Vi må videre i slottenes mange mageløse rum. Har I set denne gamle ting? Haha. Esben, hvad har du på halsen? Blodens dråber. Det er ikke ingenting. Mine herrer, jeg er den uhyggelige vampyr. Lad mig præsentere jer for mit skarpeste sæt hugtænder.